Vi hedder Bing og Bong. Eller var det Bing og Bong? Jeg er Bong. Jeg er Bing. Vi vil gerne vise et sang og et lille nummer. Men først starter vi med sangen. Vi er Bing og Bong. Vi er de sejeste. Vi er også de... Hvad har vi egentlig, Bing? Okay, jeg kigger. Nej, nu er det. Vi er også de klarseste. Det var relativt flot. Vi to er også bedste venner, så derfor skal vi have en fjendeduel. Jeg henter hatten. Jeg henter hesten. Jeg starter med den hest. Okay, jeg hopper lige op på den højre. Gå der fremad. Hvorfor skal jeg gå det? Nu er det mig! Nå, det er det. Nu er det mig. Okay, så gå tilbage derovre, din flot. Ja. Vi skal tilbage. Tilbage. Kom så! Dumme hest. Okay, godt så. Anden duel. Nu kommer anden duel. Sværfælde. Nå, jeg har mig en meget større. Okay, fint. Jeg hader bare, når hun skal på toilettet, det er så irriterende. I hvert fald min med lige nu. Hey! Hey, du! Okay, jeg henter stenen. Okay, sidste duel. Hop over en sten. Hop over den her pisse. Jeg starter. Okay. Okay, det er den der hvide dims. Kom ind. Det er mig en hat. Okay, godt. Klar. Wow, en sej. Her, der. Hej, darling. Okay, det går ikke. Jeg tager hjem. Jeg gider altså ikke mere. Hej. Jeg tager lige hatten med. Der er mange ting. Jeg kan altså ikke se mit hoved. Det er fordi, det er under din hat. Ja, det vidste jeg ikke. Okay, vi går op. Slut. Trut. Så holder jeg lige op.